Når jeg siger Bellman, så er der sikkert mange, der bliver rigtig glade. Bellman havde jo nogle skønne sange, og det ved jeg, at du, Erik Harbo, også synes, fordi du har beskæftiget dig meget med det. Hvordan er din interesse for Bellman opstået? Ja. Da jeg begyndte at spille guitar i 1973-74, så rigtig for alvor, så opdagede jeg meget hurtigt, at folk spurgte, om ikke man havde nogle Bellman-sange. Og jeg havde så købt nogle plader med svenske sangere. Kendte også Axel Schütz, som jeg på det tidspunkt kendte personligt og var elev hos. Så jeg vidste godt, at der var masser af indspilninger, og man kunne gå ud fra. Men jeg opdagede jo meget hurtigt, at det svenske var svært for publikum. Så jeg fandt nogle oversættelser. En mand hedder Charles Kjærulf, som i 1920 udsendte alle Fredmans epistler. 82 styk i dansk oversættelse. Han betonede ganske vist, at det var jo kun indtil man havde lært at synge dem på svensk. Ikke desto mindre, så holder de jo ved i dag. Men han har jo fået mange konkurrenter, der er mange, der oversætter Bellman til dansk i dag. Det er rigtig mange. Nu sagde du epistler. Hvad ligger der i det? Fordi... Altså, Bellman, som jo altså er en... Det er lidt svært her at rulle hele hans liv op. Men det skal vi heller ikke. Men han er som sagt født i 1740. Og i en familie med... med en fin embedsmandsslægt i Sverige. Men derfor blev han meget tidligt sørget for, at han fik en god uddannelse. Og han får faktisk en lærer, Ennis, som også kender til poesi. Og faktisk lærer Bellman at digte. Så denne knægt der på 16-17 år allerede er i stand til at oversætte salmer og den slags. Ja. Men så var det bare det, at han kunne også ikke lade være med at skrive viser. Og på et eller andet tidspunkt, så opfinder han en person. Han finder faktisk ud af, at der er en mand, der hedder Jean Fredman. Han kan godt have set ham som barn. Han var hofurmager i Stockholm. Det var en af de fineste stillinger, fordi det var jo manden, der stillede slottets ure, domkirkens ure og den slags ting, som hofurmager. Han havde også værksted og kone og det hele, men det gik rigtig ned ad bakke for ham. Ja, ingen hemmelighed, at det var der jo også i København på det tidspunkt. Altså, alkoholen var jo det var en fjende, og der var mange, der faldt i. Og denne Jean Fredman, som Bellman kalder ham, Johan Fredman, faldt altså også i og ind i rendestenen. Og der er det så, at Bellman lader ham genopstå og lader ham skrive digte. Så vi finder ham i hvert fald omkring 1770 i en vidunderlig sang, ude for kroen Kryb i ly, det er der også danske kroer, der hedder. Og der ligger han og forbander, at han overhovedet blev født. Hvorfor skulle jeg, Jean, fødes? Det er den forfærdelige verden her, og det er så skrækkeligt alt sammen. Han er jo blevet smidt ud af kroen. Men der er der så nogen, der offer han siger endda, at moren skulle, hun skulle have bum for sin jomfrudom. Ja. Det er holbærsk. Bellman var meget optaget af holbærføden. Men i hvert fald, så får han en enkelt snaps. Så bliver han glad igen. Og pludselig til slutningen af sangen, så er livet faktisk lysegrønt igen. Så det er sådan en meget typisk Bellman-Fredman-sang. Det var sådan en epistler. Han gør det, at han lader Jean Fredman sende breve til de gode venner, nybyggerne. Altså ligesom i Bibelen, hvor vi har de såkaldte epistler. Her er det bare Jean Fredman, der sender epistler til sine gode venner, og de får nummer og det hele. Der bliver 82 i alt på et vist tidspunkt. Og det er den ene del af hele det forfatterskab. Som er, det er jo meget stort, 82 store epistler. Med følger også, at han arrangerer det på den måde, at han finder gamle melodier. Finder melodier i operaen, skuespillet. Finder de melodier, man brugte i tiden. Dem gør han klar til, altså han kan bruge dem til sine digte. Han laver dem om også. Så det har været et stort arbejde at finde ud af,
hvilke melodier bruges til hvilke epister. Men det er gjort, selv at nogle danskere har arbejdet med dette stof. Men i hvert fald så foreligger, og han får et idé om, at han gerne vil udgive disse sange, og han gør 25 klar til udgivelse. Men det var meget svært dengang med noder og tekst og få sådan et værk på benene, så det skete ikke lige med det samme. Han kunne bruge sangene, fordi han jo kunne bruge dem blandt sine kammerater, og vi kan måske lige tale om det om et øjeblik, hvem det var. Men han kunne så også gøre det, at han i de embedsmandsfamilier, hvor han kom sammen med forældrene, der var der samtidig brug for underholdning. Og den unge mand spillede jo slags guitar, og vi har jo det her billede her, den er ramponeret på, den viser, hvor meget den er brugt, hvor han sidder med sådan en slags guitar og spiller. En citrinchen kalder han den vist nok, den der. Men det var den ene del, det var epistlerne. Den anden del, det er Fredmans sanger, altså Fredmans sange. Der er 64 i alt. Og der er også nogle af dem, der er rigtig kendt i Danmark. Fjerdin Wingert, synes på Hager. I det hele taget er Bellman rimelig kendt i Danmark, og blev det allerede i foråret århundrede. Inden vi lige fortæller om det, måske bare to ord om hans opvækst. Han kommer jo... egentlig ville han studere og kommer til Uppsala, men det er han kun i ganske kort tid. Han vender tilbage til Stockholm. Han får plads i Rigsbanken, men det går ikke så godt. Han er nok for meget på sjov med kammeraterne, og han får en kæmpe gæld, og han må flygte til Norge. Og der er han et stykke tid, søger sig kongen om at få lov at komme hjem igen, og få lov til, at man må ikke bosætte sig i Stockholm i begyndelsen, men får dog senere lov til at vende tilbage. Får et nyt job i manufakturkontoret hos en af farens gode venner, der hedder Lisander. Han skal holde ham i ørerne og sørge for, den unge mand han opfører sig ordentligt. Det er jo sådan et sted, hvor man jo importerer stoffer. Tøj og den slags. Ja. Man må ikke misforstå udtrykket stoffer. Men det bliver lukket, og så får han så et plads i tolden i stedet for. Indtil han er så heldig, at kong Gustav tager magten og bliver kronet i 1772, og her går Bellman sig meget bemærket med en sang, og han inviteres til at være kongelig hofunderholder, og på et vist tidspunkt så giver kongen ham faktisk et embede, og han bliver faktisk også leder af et lotteri, som Gustav opretter. Så derfor har han fast indtægt, og så har han også folk til at passe jobbet, han har. Så det er jo godt nok. Men var der noget med, altså nu blev han ansat med kongen der, han fik dermest, hvad skal man sige, løn derfra? Han fik løn som kongelig embedsmand. Ja. Som kongelig sekretær, hedder det. Dermed fik han så en række nye venner, kongens venner, ikke de adelige, for dem havde kongen det jo ikke særlig godt med, men kongens sekretær, Kjeldgren, og hans Leopold, en slags kongelig nar, og forskellige andre, de blev hans gode venner. Det er faktisk dem, der medvirker til, at han i 1790 får udgivet først Fredmans epistler, 82 styk, og et år efter Fredmans sanger. Der er en organist, Olstrøm, som sørger for det og hjælper sammen med Kjeldgren. Og det var jo et kæmpe arbejde, fordi Bellman havde jo ikke alt for meget orden i sine papirer. Så de skulle så prøve ligesom at finde ud af, at de kunne få alle disse noder samlet. Kunne han nu huske melodierne, ikke sandt? Kunne de få dem noteret ned? Bellman kunne ikke noder. Han spillede simpelthen bare guitar. Og så det har været meget stort udgiverarbejde, men spændende. Og han får så også akademiets pris, den stiftede. Kongen havde stiftet det svenske akademi, og så han fik i for sig også udmærkelser på den måde. Hans liv var ikke rigtigt. Han bliver gift i 1777 med Lovisa, og som de siger, hun beholdt heldigvis, at hun ejede det sin egne ting. Så at hver gang der kom besøg, og man ville hente møblerne, så kunne de ikke tage dem, fordi de tilhørte Louise. Det påstår man. Men han færdes jo i de højeste kredse.
og var utrolig, pot og pande med kongen. Så. Når vi nu ser på hans ting, hvad var det så karakteristisk ved disse sange og epistle? Hvad var temaerne? Temaerne er i begyndelsen, det er jo drikkeviser. Ja. Og jeg har jo mange af dem med her på denne DVD her, og det er det, jeg begynder med. For eksempel nummer 2. Nå, stem nu fiolen, hej se, du rapper dig, og så videre. Og oven på den der kæreste brødre, søstre og venner, se faderbærens gruer og strænger. Altså det er nummer 9, en meget berømt epistel. Og faderbær i hornet støder, det drejer sig om et stort bal. Han fortæller om, hvordan kvinderne og pigerne er der alle sammen, og de danser, og de har det meget festligt, og den går selvfølgelig på en minuet, som var en af tidens sådan melodier, man virkelig brugte. Ja. Det gør jo også, at han på et vist tidspunkt, der bruger han faktisk Elverhøj-melodien, det vi kalder for Elverhøj-melodien i Danmark, ja, som er faktisk en svensk melodi. Den her blikker, har Bellman jo virkelig brugt til sådan her. Se sorte bølger, se videre, og se hvor karren passer, og så videre. Det er simpelthen en af de store sange, nummer 5, som handler om en stakkels mand, der er på vej over floden Styx. Og hvem styrer båden? Det gør Karon. Der står der med åren. Og denne klok der, han skal sin sidste gang ud over floden til dødsriget Styx. Og det skriver Bellman så denne sang om en sang nummer 5. Som også er med her. Og epistlerne der er også de sådan store. Ulla, min ulla, sig hvad må jeg da byde? Rødeste jordbær ved mælk og vin. Og det er jo en af de virkelig store Bellman-sange, kendt af alle mennesker. Han brugte jo også nogle figurer i sin sange. Jamen, han havde jo det helt, man siger, et han skaber sig jo i den verden, nu da han har genoplivet fader og denne flatmand. Så laver han sådan en kammeratliste, for at sige det rent ud, af musikere, soldater og der veninder. Og der har vi for eksempel fader Movitz, som er konstabel, men som også spiller i instrumenter. Og fader Berg, musiker, han er også maler. Tapetmaler, som det står. Han er stadsvirtuos på forskellige instrumenter. Det betyder altså, at når der var musik i byen, fester, så kunne de stille op og spille. Han har Ulla Wienblad, nymfen og præstinden. Oprindeligt er hun med i det første, han skrev, nemlig hedder Bakke Orden. En stor bog med vers og viser om denne orden, han har stiftet. De gyldne svin. Og denne orden, som kongen har jo også en orden. Så når kongen har holdt sine indstiftelsesfester og uddelt sine ordner, så kort tid efter, så er det Bellmans tur til at holde en række fester, hvor han så synger begravelsesviser og også okay, optager nye riddere. Hvad er det for nogle riddere? Det er stockholmere, som har ligget i, som er døde for nogle år siden. Men de skal helst alle sammen have haft det der med, at de var lidt alkoholikere, de endte i rendestenen. Så kan man blive ophøjet til at få lov at komme med i Fletmans univers. Så der kan fortælles rigtig meget om de der kvinder i Bellmans liv. Ja, især omkring Ulla, der har han jo skrevet flere, ikke? Jo. Der er flere, hun indgår i. Ja, rigtig mange. Nummer 48, der handler om overfarten. Ja. Hjemfarten. De er alle sammen draget ud i en høbåd. Høbåden, det var jo nogen, der fragtede hø og altså landbrugsprodukter til Stockholm. Og de sejlede så tilbage. Så kunne folk tage med dem tilbage. Og næste morgen, når de var læse med hø, så kunne de så gå ombord igen og ligge i høet og sejle tilbage til Stockholm. Og den nummer 48, ja, den skildrer, som ikke er med her, den skildrer sådan en transport. Men hun er med i mange, mange, mange andre også. I nummer 25, som hedder Overfarten. Ja. Og hun er med i en række af de virkelig kendte epistler. Hvis vi nu skal se på den mest kendte,
om Amaryllis? Ja, det I ved jo om Amaryllis er den kendeste, men det blev meget berømt, fordi der skete det, at Bellman jo var på sommerferie og skrev sig, og der sad han og skrev på et skuespil, der hed Fiskets Stuegang. Og der var en meget smuk kvinde, der hed frøken Normann, Vilhelmine Normann, på ferie. Og Bellman var meget forelsket i hende. Det siges, at denne vise med Op Amaryllis, som blev berømt, fordi Sveriges Radio igennem en lang, lang årrække havde en udsendelse, der hed Op Amaryllis. Og det indledte man altid med disse Op Amaryllis, hvor? Og så videre. Da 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 da. Vågen, min lille Amaryllis. Hun må ikke sove længere. Nu skal vi nemlig ud på fiskefangst. Og den er selvfølgelig med her på CD'en. Der sker det frygteligt, at mens de er på denne fiskefangst, så kommer der op bølgegang, og det er rigtig farligt. Men Bellman digter bare los, og de redder livet, og han får betroet hende, at han elsker hende. Sådan er det. Ja. Der var også den der Gubbens Ark. Det var en meget kendt en, ikke? Gubben Noak? Ja, Gubben Noak, ja. Oh ja, det er jo næsten det er den første, der kommer til Danmark. Ja. Simpelthen. Og alle kan jo, fordi alle kan jo melodien. Gubben Noak, Gubben Noak var en hedersmand. Straks han gik fra arken, plantede han i marken. Madvin, ja dette gjorde han. Det er okay, der oversatte den. Ja. Siden pyntet lidt af Jens Louis Petersen. Men okay, jeg har som sagt lavet flere af de der viser. Med kirkelige temaer. Potifars hustru, ja. For eksempel. Eller Joachim ud i Babylon. Joachim og Susanne, de er altså meget berømte i Danmark, fordi vi har brugt dem til sange og til andre sange. Ikke? Når Bellman er så berømt i Danmark, det må vi lige sige, så skyldes det jo, at en række vaudeville forfattere i sidste århundrede, Hertz, Heiberg, blandt andet Hostrup, var storforbrugere af Bellmans melodier, som ikke er hans melodier, men er som de melodier, han brugte i epistlerne og sangene. Og dem, de tog sig af melodierne og satte deres egne tekster til og lagde dem ind i vaudevillerne. Så det vil så sige danskere. Ja, de fik dem ind i ørerne, og så kom de med i Danmarks Melodibog og mange andre steder. Så disse sange er vores berømte vaudeville forfattere. I dag så hører vi dem ikke så meget mere, men det var jo en... Hvordan havde han det med fællesang? Det var vist ikke noget populært noget på hans tid. Men vi ved jo, klubberne i København, de tog de der, altså Gubben Noak, dem tog de til sig, og så har de sikkert sunget alle sammen i 1790'erne. Men jeg tror, at Bellman optrådte selv, og det var, han optrådte uden musikere. Han sad bare med sin guitar og sang og fortalte, og var utrolig populær. Og vi har en række skildringer af, hvordan det foregik, når Bellman optrådte. Hvordan? Man var jo sad jo fint middagsmaden, vel, og lidt vine og sådan. Og så på et vist tidspunkt, så var kom turen jo til, at kunstnerne skulle optræde. Det var formodentlig andre end Bellman, der også har gjort det. Og så blev han sang han sine epistler og sang sine sange. Og blev populær på det og blev inviteret. Altså ligesom vi ved, at komponisten Weisse og mange andre danske kunstnere i forrige århundrede blev inviteret til middagsselskaber. Og så forventede man helt sikkert, at de satte sig til klaveret bagefter, og så underholdt de. Det er nøjagtigt på samme måde, det foregår med Bellman. Ja. En anden ting, der er nævnt, det er Hagerparken. Hvad ligger der i det? Ja, jeg tror, det er 1787, der køber Gustav. Der køber han det store område ude ved Hager, der ligger ned til bugten, til en bugt. Og det er en skråning. Et meget flot areal med skov og grønne areal. Han lod jo rydde en hel masse, så der kom grønne plæner. Så det blev en park. Og her byggede han sin store pavillon, som ligger der den dag i dag. Og her opholdt Gustav sig rigtig meget om sommeren.
Og samtidig også, vi ved, at han er tilbragt nytårsaften derude. Og vi ved, at Bellman er blevet tilkaldt for at underholde ham. For det blev han jo tit også om natten. Når kongen kedede sig, så skulle han have folk til at underholde sig. Skuespillere og andre. Og så må de jo bare møde op. Sådan var det jo med en enevoldskonge. Men de elskede alle sammen Gustav, fordi han var jo en kunstelsker, som ingen nordisk konge nogensinde har været. Den mest kendte hans sange, er det den der Nu er jord og himmel stille? Ja, men det kalder vi andre den jo ikke. Ja. Det er sådan noget, som folk endelig har været med i FDF og andre steder. Så synger man. Ja, for det er jo et berømt hakkesang. Lidt sommerfugle vinger. Sådan begynder den bare på finsk. Fjerdine vinger synes på hager, mellem dimmers flost og dyn, sig sig grøn og skyld til lager, og i blomman sin palløn. Og så videre. Jo, så synger jeg mest på dansk jo. Ja. Men det er stemningen ude på hager. Ja. Det fortæller om, hvordan digteren Bellman går ud i hagerparken, har sin kone under armen, fruen Louisa. På det her tidspunkt har Bellman afleveret denne sang sammen med en ansøgning til kongen om, at Louisa, når nu det slot, som Gustav er ved at bygge fra 1787 fremad, det nye, smukke sommerslot, der skulle ligge på Hager, og hvor man i dag stadigvæk ser sylden af den stenen, der ligger der, så skulle hun være sådan en husfrue her. Og det vil sige, at kongen er den første, der modtager det her digt. Men så kommer den selvfølgelig med i 1791, kommer den så med i udgivelsen som det sidste nummer, i nummer 64, i Fjerdelinen Vingert synes på Hager. Og i det sidste vers, der er det, at Bellman siger, at når man spacerer i denne park, så er det vidunderligt at møde kongen, og kongen sender sit milde blik til den her søvnige og dovne poet. Jeg pludselig vågner op. Åh, kongen har smilet til mig. Det er en meget smuk hyldest. Det er faktisk en hyldestsang til kong Gustav. Han blev også æresmedlem af det musikalske akademi. Ja, men han dannede jo i sådan et slags, allerede mens Bellman levede, havde man sådan et slags selskab i Stockholm. Og han modtager, det er ikke et musikalsk akademi, han modtager selve akademiet, hedder det bare. Det svenske akademi modtager deres pris på 50 svenske daler. Ja. Men i 1791. Nej, det er før kongen. Kongen bliver myrdet i 1792. Ja. Og der sker jo det, at kongen, da han forsvinder, så går det meget tilbage for kunstneren. Og også for Bellman. Og han bliver rigtig fattig. Han bliver syg, han får lungesvindsot. Og han dør faktisk i 1795, formodentlig af denne lungesvindsot, som han har skrevet så mange sange om. Det drikker dit glas, så døden på dig, den døden venter på dig. Og det kan godt være, at han lukker døren til endnu et år, så du har lige chance for at leve måske det her år nu. Så trøst dig nu endelig, tag endnu en syb. Eller, ja, det er storslåede sange. Gubben er gammel. Urværket slidt, og så viserne jager endnu fremad, men tiden er aftalt for dig. Disse dødstemaer, de er ikke usædvanlige. Ja, det er de bestemt. Det er de. Jamen, hvordan vil du beskrive hans sange? Altså, sangene er i de første år mest drikkeviser. Ja. Med brødrene og søstrene, ikke? Og så efterhånden, da han kommer til at underholde kongen, efter 1772, så kan man godt sige, at de ændrer sig lidt karakter, synes jeg. De bliver sådan mere, naturen bliver inddraget. Som vi ser det i for eksempel i den der med Ulla min Ulla, og i Fjerdelinen Vingert synes på Hager, at han tager smukke naturskildringer med i digtene. Altså, han behøver ikke sidde og synge kroviser for kongen hele tiden, vel? Altså, det kan også være andet. Og bortset fra det, er Bellman jo en meget stor poet, som har skrevet utallige digte, som vi bare ikke næsten kender i dag. Dem, der studerer Bellman, kender dem.
Han har skrevet hyldestigte til kongehuset, og det er masser af mennesker rundt omkring. Fine digte og poesi. Er det ikke sådan, at han mest er kendt for de der drikkeviser? Nu siger jo, du han selv... er kendt for epistler og sanger. Ja. Det er det, vi bruger i dag. Ja. Hvem af danske, hvad skal vi sige, sanger og så videre, har især brugt hans tekster? Altså, den første, vi har jo tilbage i der Kære Rolf Laver, der var der danske sanger, der sang Bellmann. Og Axel Schütz tager fat på det. Men så tog jeg fat på det der i 76 og lavede faktisk nogle koncerter også i Tivoli, hvor jeg havde Bellmann med. Og så Niels Bang Mikkelsen har sunget rigtig meget Bellmann. Og så lavede vi jo et Bellmann-selskab, stiftet af Søren Sørensen. Det er i Bellmann-selskabet, som har udgivet DVD'en her. Fordi jeg har siddet og sunget derinde, jeg ved ikke hvor mange gange, år efter år. Og så givet hele aftenen, hvor jeg bare har været mig og et par musikere, der har været der. Så det selskab, så vi har ikke mange medlemmer, men det er meget aktivt. Og der udgives rigtig mange bøger og holdes gode aftener for, det er jo mest københavnske medlemmer, må vi nok sige. Hvordan mener du, at den bliver taget? Jamen, man kan lige nævne, at selskabet har jo en meget, meget stor fest. Minder lidt om Aarhus-selskabet, i det man en gang om sommeren mødes på Sofienholm til en Bellmann-dagen. Og en af de første søndage i august, der kommer mange mennesker. Så er hele plænen på Sofienholm grøn, eller fyldt med mennesker. I sommer var det også meget spændende, og stort problem var, at det var en af de få dage, hvor solen skinnede, og Danmark var 30 grader varm. Så folk kunne næsten ikke holde ud og sidde på den her åbne græsplæne, så de måtte søge ind under de meget store bøgetræer. Så når vi ser billederne, så kan man godt se, at der sidder en flok. Der var 800-900 mennesker, og der sidder en flok. Men ellers normalt, sådan med normalt sommervejr, så er Sofienholm arrangementet en meget stort arrangement, som ofte opnår pæn omtale, og som elskes af folk i Lyngby og omegn. Så. Hvordan vurderer du hans befolkningens kendskab til ham i dag? Ja, udover der jo, folk ejer fået mange Bellmann-plader, fordi de er jo sunget af store og berømte svenske sanger, Åkerström blandt andet. Og de kom jo også til Danmark på turnéer, ikke? I der i 80'erne. Rigtig mange turnéer. Så jeg tror, de var også med til at skabe interesse, fordi de sad jo rundt om i hele landet og lavede viseaftener. Og så kom vi danskere jo også til. Jeg har jo sunget Bellmann utrolig mange steder, efter vi lavede den her plade. Jeg også inden jo. Det var ligesom om, i 90'erne, så havde jeg lært så mange sange, og fået så mange gode tekster, så man kunne lave sådan 17 sange på en CD, nej, også på CD, og på grammofonplade. Ja, men det er jo det dejlige ved, at man har fået de medier, disse DVD'er, hvor man i dag har mulighed for at følge op på det. Det gjorde jo altså, at jeg kunne få lov at sidde 2 gange med 5 års mellemrum på Det Kongelige Teater, og sidde 2 gange 5 aftener oppe i vores balkonfoyer, hvor jeg lavede sådan en aften med de her musikere, de to der, Lars Frederiksen og Johan Poulsen. Der kunne vi så underholde, der kunne være 90 mennesker. Ikke? Men spændende var det. Senere i Københavns Bymuseum, hvorfra denne her stammer, og mange andre steder i København med Bellmann-arrangementer, og også i provinsen.